Hej. I dag var vi på tur igen. Denne gang var lidt mere specielt, fordi vi havde TV2 film med. Derfor kom vi ikke så meget, fandt vi ikke så meget, men vi fandt dog lidt. Nu vil jeg gerne lige vise, hvad vi fandt. De her, det første her, det var for vores spand med spændende ting. Og der fandt vi lidt fiskesnøre her. Lidt mere, vi har ikke sorteret det endnu. Så fandt vi også den her, sådan en stor bredskulder ind. Den kunne godt være ret gammel potentielt. Desværre den har en stor skov her. Og så har vi også en anden lækker bredskulder her. Den er har stemplet S. Undskyld, 3B i den. Ja. Nå ja, så fandt vi også lige her til sidst en kæbe mere, som den vi fandt tidligere. Hvilket får en til at tro, det kunne måske være en gedde. Så har vi igen ret mange flasker og sådan noget. Vi har et par fællesflasker også, ved jeg. Så her fik vi så lidt lysplade og en trafiklampe igen med batterier i. Så har vi 9 cykler med i dag. Det var lidt en tur, hvor vi fik tømme flasker i. Ikke flasker. Cykler i. Det er meget godt. Så fandt vi også fingre her. Sådan en motorblok eller skjold her fra en puk. Og det meste er en sixpack. Der er stadig med indhold. Da det var TV2 Fyn, der var med i dag, så stod de for videoen. Derfor har jeg linket til indslaget i beskrivelsen, så prøv lige at gå ned og tjekke det ud.